Her vil jeg gerne vise en funktion om, hvordan man let kan dele et billede op i flere mindre billeder. Jeg starter med at trække en boks. Så bruger jeg højre piltast og den øverste piltast til at vælge det antal objekter, jeg nu skal bruge. Så går jeg op og vælger Objekt, Path og Make Compound Path. Så er jeg klar til at indsætte mit billede. Så jeg Command D. Vælger det billede, jeg ønsker. Og placerer det. Bruger lige den hvide piltast. Så kunne jeg godt tænke mig en sort baggrund. Går ned. Trækker en boks igen.